vi en tur tilbage til 1980'erne, hvor kulørte bogstaver spredte sig på togvogne og husmure overalt i Danmark. Dengang der blev graffiti nok mest alt opfattet som hærværk, malerne muligvis opfattet som sløgler, og selv dronning Margrethe talte bekymret om svineriet i sin nytårstale i 86. Men i dag er graffiti som end kommet på museum som en integreret del af samtidskunsten, og 80'ernes glade graffiti-knægte er blevet voksne. På en måde i hvert fald. God aften, Nikolaj Peik. Nu sidder du her og er 45 år gammel og manuskriptforfatter og instruktør og alt muligt meget, meget fint. Og der er rigtig mange, der nok kender dig fra din tid i Østkyst Hustlers og MC Ejner. Men før det, før alle disse fine ting, der så du sådan her ud. Lad os lige få et par billeder på, faktisk, af hvordan du så ud dengang i midten af 80'erne, hvor hvis man kunne ane dig, liste omkring i København udstyret med spraydåser. Og flot hår, du har der. Tak skal du have. Jo. De her billeder, de er med i en ny bog, der hedder Skrivere, som fokuserer på graffitien i København i 84-87, helt præcist. Og det var jo den her periode, hvor muligvis, mens I havde det ret sjovt, at der var typer som justitsminister Erik Ninn Hansen og dronning Margrethe, der altså synes, at det her nymodens graffiti, det var noget rigtig, rigtig værre noget. Det vender vi tilbage til. Hvordan havnede du i den verden dengang? Jamen, altså graffiti og hiphop i det hele taget har jo eksisteret i Amerika siden 70'erne, men det var jo ikke en globaliseret tid, så for at vi kunne få øje på det, så skulle den ene tv-kanal, der var, jo altså beslutte sig til, at de ville bruge deres meget begrænsede sendetid på at sende en eller anden fyr over på den anden side af Atlanta, der havde med et kamera for at filme et eller andet, der foregik ud i et slumkvarter i USA. Men så vi slugte jo, hvad der kom, når man var sådan nogen, der var motiveret for at komme ind i subkultur. Og jeg mener, det første, der kom, det var Electric Boogie og Breakdance, og det var jeg gysligt dårlig til. Du prøvede? Ja, virkelig dårlig. Ja, det var ikke særlig godt, fordi at det eneste, som rigtig havde forstået ved det var, at hiphoppen var sådan en konkurrencekultur, hvor man ellers skulle være lidt bedre end de andre, og det var jeg bestemt ikke. Det eneste, vi havde forstået, det var, at det var sådan noget slumkvarter og sådan noget. Så der var sådan et sted inde på strøget, der var sådan en pornobiograf, der viste pornofilm og havde spillemaskiner, og der var jo rimelig ulækkert, så det passede meget godt med vores billede af, hvordan Bronx i New York så ud. Så der kom vi ind. Og så stod vi så der og brugte alle vores penge på spilmaskiner. Og ham, der havde den der biograf, han må jo så have tænkt, at man kunne tjene nogle penge på de der drenge. Så han havde importeret sådan en billig film fra Amerika, sådan en sådan noget dramadokumentar, der hedder Wild Style. Og vi tænkte, nu skal vi ind og se breakdance, Og i virkeligheden handlede det om toggraffiti, og jeg sad som den eneste i biografen og var ikke skuffet, for jeg tænkte, yes, der er den altså. Der kan jeg være med. Det kan godt være, at jeg ikke kan danse, men jeg kan noget med en blyant, og hvis hvad man kan noget med en blyant, kan man sikkert også. Hvad var det, der tiltrækte det her? Nu sidder du og taler om Bronx, og der var beskidt, så det var rigtig godt. Hvad var det, der lukkede dig som helt ung i det her? Jamen, altså jeg tror, at de fleste unge mennesker har lidt behov for at gøre noget, de ikke må. Ikke? Behov for at sige, okay, der er et regelsæt, det vil jeg skide på her i mit eget. Og hiphopkulturen kom med en masse af den slags. Altså, det her, det var noget, som ingen voksne kunne lære af en. Det var noget, man ikke kunne lære i skolen eller nogen steder. Det var noget, man selv fandt ud af. Og det passede mig rigtig godt på det tidspunkt. Det passede mig rigtig godt, at man gik ud og gjorde noget, man ikke måtte. Og vi synes jo ikke, det var særlig slemt. Nu gik vi ud og lavede et land, vi synes så meget godt ud. Altså. Siden dengang, der er der jo graffiti-kunstnere, der er blevet verdensstjerner, og der er graffiti-værker, der hænger på museer, og mens tags måske, altså de her krusedulle-serier, helt uerbødigt, det hedder sikkert noget andet, de måske bliver opfattet mere som hærværk af nogen stadig. Mm. Hvordan var det ind i jeres hoveder dengang, I løb rundt der i 84, 85, 86? Hvordan opfattede I det selv? Var I kunstnere, havde I gang i et ungdomsoprør? Havde det bare sjovt? Ville I lave ballade? Ja, lidt af det hele i virkeligheden. Altså, man kan sige, at vi er jo godt klar over, at det ikke var alle, der synes, det her var lige fedt. Altså, man vil så sige, fordelen ved at være absolut first mover på sådan et punkt, stadig specielt graffiti, det er jo, at verden var jo helt ren. Så før sådan nogen som mig gik ud med en spraydåse, så var der, altså, så verden jo bedre ud, end nogen nok mener. Men
altså, vi var godt klar over, at det var noget, man ikke måtte. Det var det, altså, hele ideen med det var, at det var noget, man ikke måtte. Altså, nogle gange så kom nogen og spurgte, hey, vil du ikke male vores plankeværk? Altså, det var noget, man ikke gjorde, medmindre man på en eller anden måde kunne få en masse brætås og få bagefter gå ud og lave noget, der var ulovligt. Altså, hele dealen var, at man godt vidste, at man ikke måtte. Og når man godt ved, at man ikke må, jamen, så er det jo herværk. Selvfølgelig er det det, men samtidig kan det jo også se godt ud. Og jeg mener, man var jo klar over, hvad folk mente, så man kunne godt forklare, at det er os, der laver alt det flotte, men en ting, som meget få mennesker ved, det er, at dem, der lavede de store, farverige, flotte malerier, de havde alle sammen en spritus inde i ærmet, som de malede på, som de tegnede på togsæder med. Det er jo en af de her gamle skrivere, som I også blev kaldt, eller kalder jer selv, nemlig Skets, som har opstøvet jer alle sammen. Og nogle har jo altså været noget nemmere at finde for ham. Vi har faktisk nogle billeder af bogreceptionen, hvor I var samlet de fleste af jer for nylig, for første gang i mange år. Du har været en af dem, der har været nogenlunde nemme at støve op, det ved vi. Der var også ham, som dengang underskrev sig med signaturen OLA4, altså Olafor, og han er måske nok i dag en lille smule bedre kendt under navnet Olafur Eliasson, altså fuldstændig internationalt anerkendt kunstner. Og i forlængelse af det her med det ulovlige, ham havde du en helt særlig overnatning med hos politiet? Ja, altså Olafur var jo en del af sådan det, vi kaldte Holbæk-posen. Altså de kom ned fra Holbæk, som var sådan udkants Danmark på mange områder, så det kan godt være, at de var gode til, hvad de lavede. Det var stadigvæk ikke inden for byen, hvor jeg kom fra. Og jeg mener, ham sammen med Cutfather blandt andet, der var flere, der sad denne. Så skulle vi jo invitere dem ind, så kunne vi male på S-tog sammen. Det kunne vi jo så prøve, så det var jo sådan, hej Olafur, kom, lad os gå ned på Dybelsbro sporterræn. Så kom der nogle hundevagter, og så havde vi en hyggelig aften i detentionen. Det var faktisk meget hyggeligt. Jeg tror, vi endte med at komme til at betale den nette sum af 1100 kroner. Det var skamferie, jeg ved ikke, hvor mange S-tog. Det var billigere dengang. Det må man sige. Markant billigere for jer, i hvert fald. Ja. Og som sagt, det her, det skabte jo ballade, fordi det var jo ulovligt. Det er jo et sted ulovligt. Og noget af den her debat, der kom dengang, den kan man jo altså læse her i bogen Skriver. For eksempel kan man læse, hvad fru Conny Didriksen mente om den her sag, altså daværende formand for Folketingets trafikudvalg. Hun fik erklæret, at sagt rent ud, vi må have has på det svineri, der foregår. Og hos DSB var I mildest talt heller ikke populære. For eksempel så erklærede den daværende S-togschef Ejgil Koop, at S-togene er røde, og det skal de blive ved med at være. Den her debat, det her udsagn, gjorde noget indtryk på dengang? Det var jo meget sjovt. Altså, det var jo en del af spillet, kan man sige, og det tror jeg, der stadigvæk er i dag. Altså, det er altid rart at have nogle fjender, men altså, subkultur er jo ens. Altså, hvorfor er det rart at have nogle fjender? Jo, fordi så har man nogen at kæmpe lidt imod. Men altså, jeg var aldrig rigtig på det der krig mod DSB og sådan noget. Altså, krig mod DSB er jo bare dumt. Altså, det synes vi jo selv dengang. Men ja, de har nogle tog, og dem vil de jo gerne holde rene. Omvendt havde vi en kultur, hvor det gik ud på at male på de tog, så jamen, der var et lille spil der, ikke? Og det, så tror man ud om natten og klatrer over et hegn og står og gør noget, man ikke rigtig må. Men altså, vi mente jo, at vi lavede noget, der var flot. Altså, vi mente, vi gjorde det ikke så lidt pænere end de gjorde, når de bagefter tværede deres koste rundt på det og gjorde det gråt og grimt. Hvordan ser det her så ud for dig i dag? Nu sidder du her voksen. Det kan vi vel godt tillade os at kalde dig for. Har du fået et andet forhold til graffiti i dag, end du havde dengang? Altså udover, at jeg formoder, at du ikke selv løber rundt og sprayer på togene. Ser det anderledes ud for dig i dag, det I gjorde dengang? Ja, altså man kan sige, at graffiti-kulturen har jo ændret så meget. Altså, vi var jo temmelig mange, som synes vi var sådan lidt kunstneriske Robin Hooder, eller hvad det var. Vi synes, vi gik ud om natten og efterlod noget, der var lidt flottere. Og sådan noget. Dengang var der jo ikke rigtig nogen, der kunne se, at det her ville udvikle sig til noget, der var dyrt for samfundet, eller at det ville skabe en verden, der signalerede utryghed og regler, der var i opløsning af din og den. Altså, efterhånden, som man begyndte at kriminalisere det, efterhånden, som strafferammen voksede og ting og sager, er der også kommet, altså er graffiti-folkene jo så blevet hårdere og hårdere, så i dag er det rimelig tough game. Det var det ikke dengang. Vi var nogle rimelig privilegerede drenge, der synes det hele var skideskægt. Så det er blevet mere råt i dag, miljøet? Ja, det vil jeg sige, det bestemt er. Hvad med det her med kunstneriske Robin Hood? Tænker du også på de unge graffiti-malere, som det er i dag, eller?
Eller sidder man som 45-årig og tænker, de er nu også nogle slyngler? Altså, jeg har ikke rigtig nogen mening, om de er nogle slyngler eller ej. I modsætning til dengang kan jeg godt forstå, hvorfor at folk har det dårligt med det. Jeg kan godt forstå, at man bliver utryg, når man kommer ind et sted, hvor man ser forfald. Men mig personligt, jeg kan ikke lade være med at kigge på det. Jeg synes stadigvæk, det ser godt ud. Jeg kan ikke lade være med at læse teksten. Jeg kan ikke lade være med at tjekke stilen ud. Jeg tror, det ligger helt dybt i ens DNA. Nikolaj Pajk, tak fordi du tog os med på den her tur tilbage til 80'erne og omegn. Og bogen Skriver København 1984-87, den er altså ikke til salg i de almindelige boghandler, om den kan blandt andet findes i skaterbutikken Alice.